Hej folkens. Det er abetid. Og nu er det abetid, ja. Vi har lige opfundet vores nye... vi har opfundet kanalen. Vi har lige opfundet vores nye kanal. Og vi håber, I vil subscribe og en masse andet. Og like. Vi vil for det meste lave vlogs. Og jeg er virkelig sprogspasser i dag. Og så vil vi også lave måske lidt gaming med de få spil, vi er gode til. Og i dag, der starter vi sådan med en intro. Og så skal vi lave noget slik-konkurrence. Info. Ja, vi laver en lille surt slik-challenge. Og lad os egentlig bare komme i gang. Ja. Vi pakker lige slikket op og gør klar. Vi ses om lidt. Og så er vi tilbage. Der er et lille teknisk problem, så det her bliver nok opdelt i 2 videoer. Nej, Alfred. Og hans hund er lige kommet. Nå, vi sidder lige inde i lidt af en rodebutik. Men det er start-challengen. Det er egentlig, hvem kan først spise hele det her sure slik og synge det. Monkey time. 3, 2, 1, nu. Jeg giver dig kap på stregen. Det er surt. Ja. Færdig. Stop det der. Jeg er sur på fingrene. Det var egentlig det. Husk at like og subscribe. Og følg den her til din favoritvideo. Nej, det behøver du ikke. Det var det. Abetid er slut. Og Vi ses næste gang til abetid. ja.